bare nummer. De er nået til nu, det tør jeg ikke sige. Gøl er blevet kendt for to ting. Hans Kirks bog om fiskerne, og så gøltrollen, som eksporteres til det meste af verden. Vi har kigget indenfor for at se, hvordan de små væsner kommer til verden. Gøl er det rette sted for trolde. Ja, det fortæller de mange savn. Og Jeppe Dam, der er med til at drive den virksomhed, som hans bedstefar startede for over 30 år siden. Savnene, det siger, at troldene de boede ude i bjerget, på Gølbjerg, dernede i. Og de boede der i tusindvis af år. Men så siden de begyndte at grave bjerget ud til at lave dæmningen med, så blev der så lidt plads ind i bjerget, så blev de nødt til at flytte. Så flyttede de sådan lidt mere ud over hele gøllet, så de er her overalt deroppe. Hvordan startede det egentlig, alt det her med gøltrollene og den kæmpe fabrikation af dem? Det var morfar, dengang at de havde små børn, der havde de ikke rigtig råd til at købe legetøj. Og så skar han noget i træ til dem selv, og det synes de, det var vældig sjovt. Og så var der lige pludselig en dag, en der kom og så det her legetøj og sagde, Thomas, hvad det her, det kan du sælge. Det tror han ikke rigtig på til at starte med, men det begyndte han altså så på. Og så fik han overtalt min mormor til at sælge hendes minkfarm, så vi kunne starte en fabrik. Og så fabrikken den startede i 1959, og så er vi sådan vokset lige siden. Hvor mange trolde laver I om året, ved du det? Vi laver næsten 1 million om året. Helt ned fra den allermindste, altså helt op til den helt store trold. Så det er sådan set mange. Vi kan ikke nå at sige farvel til dem alle sammen. Hvad så, Jeppe? Er det så mest børn, der køber de her trolde, eller forældre, der køber den til deres børn? Det er mest barnlige sjæle, der køber de her trolde. Og det er lige fra 3 år. Man skal helst være 3 år for at få lov til at få en trold, fordi vi har nogle små dele i. Og hvis man har lyst, så kan man uden risiko både bide og tykke i dem? Ja, det kan man. Så man kan roligt give dem til små børn? Ja, hvis man spiser trolde, så kan man få fordøjelsesproblemer. Det er det hele. Gøl var engang en limfjordsø. Det ser man tydeligt fra toppen af bjerget, hvis det der er klart vejr. Men det ses også tydeligt på et gammelt kort. Det var først i 1914, at man gik i gang med at bygge en dæmning mellem Gøl og Øland. Og senere gik man så i gang med at inddæmme og afvande store lavvandede områder, så Gøl i dag er landfast med Vendsyssel. Men økulturen hænger stadig ved Gøl, som blandt andet har sin egen nationalmelodi, der blev skrevet for snart mange år siden på toppen af bjerget. Det var en vagabond, som vandrede omkring her i årene 1850-60 og kom til min mormor, nej, bedstemors hjem og ville gerne have natlogi og fik noget at spise. Og så fortæller jeg om, at jeg lavede et par vers om Gøl, for jeg kunne så godt lide Gøl. Og han sang den for dem, så de fik melodien lær. Han har også selv lavet melodi på. Så er jeg spændt på, om vi kan overtale dig til at synge den, selvom det blæser godt herude på bjerget. Ja, det blæser nu herude, men vi må jo se her, så godt vi kan. Du plet som hæver dig al en fjordsvåver, en digter bringer dig sin første pris. Vel pranger du, som ølerne med skover, men dog du